Velkommen til Godnat Historier for børn. I denne historie møder Geo en hare, som leder efter en fodbold. Den var i gang med at spille fodboldkamp, da den kom til at sparke bolden væk. Geo beslutter sig for at hjælpe. Nu skal du bare høre. Bamsen Geo er ude at gå en tur i sine nye, gule gummistøvler. Det er vinter, og luften er frisk, men ikke helt kold endnu. Over ham er himlen klar og blå, med hvide skyer, der bevæger sig i et langsomt tempo. Geo går i skovbrynet, uden nogen særlig plan for, hvor han skal hen. På hans højre side rejser træernes høje stammer sig, og på hans venstre side kan han se ud over engen, hvor det høje græs og sommerens sidste blomster svajer blidt i vinden. Indimellem kommer der et ekstra frisk vindpust, og så daler bladene ned fra træerne som kæmpe store gule, orange, røde og brune snefnug. Geo går afsted uden at tænke på så meget andet, end hvor dejlig en dag det er at være ude at gå. Pludselig hører Geo en puslen i engens høje græs. Han stopper op og ser sig omkring, men kan ikke få øje på noget, der kan have ledet den puslende lyd. Geo ryster på hovedet og skal lige til at gå videre, da han hører lyden igen. Han holder en hånd op og skygger for sine øjne, mens han spejder ud over engen. Og i en bevægelse så hurtigt, at Geos øjne slet ikke kan følge med, springer noget rødt og brunt op fra det høje græs og lander lige foran Geo. Oh, udbryder Geo højt og falder baglæns ned på numsen af ren forskrækkelse. Da han ser op igen, står der en hare foran ham med en flot rød og hvid trøje på. Jeg hedder Carl Emil, men på banen kalder de mig Kanonfrød, og jeg er på vej ud på en vigtig mission. Geo kigger forvirret på Carl Emil Kanonfod, men nu hvor forskrækkelsen har lagt sig, bliver han i stedet lidt nysgerrig. Hvad er det for en mission, du er ude på? Spørger Geo, for han synes godt nok, det kunne være spændende at komme på en mission. Jo, nu skal du høre, fordi i dag er det den store dag, hvor vi spiller finalen i Skovligaens store fodboldturnering. Carl Emil hopper lidt på stedet af bar ivrighed. Og nu kan Geo se, at harens røde og hvide trøje er en fodboldtrøje. Mit hold, det er Raketterne, og vi spiller mod Tornadoerne. Og her, 10 minutter før tid, var min kanonfod måske lige en tand for kanonen. For jeg fik lige givet bolden et spark så hårdt, at den fløj helt ud af banen. Og nu kan vi ikke spille kampen færdig, før vi har fundet den igen. Carl Emil ser sig omkring, med de lange ører hængende trist ned på hver side af hovedet. Jamen, jeg vil da gerne hjælpe med at finde den fodbold, siger Geo, og sammen begynder de at lede. De leder både i engens høje græs og mellem træerne og buskene i udkanten af skoven. Med jævne mellemrum støder de på Carl Emils holdkammerater fra Raketterne, tilskuerne fra kampen og spillerne fra Tornadoholdet, som også leder efter den forsvundne fodbold. Alle vil gerne finde den, så de kan komme tilbage til banen og spille kampen færdig. Imens de leder, beretter Carl Emil om sine medspillere. Vi er 5 på holdet, min makker Rita Ritter og jeg. Vi er ligaens farligste angreb, kan du tro. Hun er skovens hurtigste æren, og med hendes turbofart og min kanonfod
Er der ikke nogen, der kan slå os? Karl Emil laver et lille ekstra hop af begejstring. Så fortæller han om Torben Tusse og Gerda Gås, der udgør raketternes forsvar. Og målmanden Sten Stinkdyr, der kan nogle virkelig seje tricks til at holde modstanderne på afstand. Karl Emil blinker til Geo. Geo synes, det lyder som alle tiders fodboldhold. Pludselig hører de et råb lidt længere fremme. Den er fundet! Den er fundet! Geo og Karl Emil skynder sig i retningen af råbet. Og et øjeblik senere når de frem. Et par spillere fra tornadoerne, Sten Stinkdyr og en gruppe tilskuere står for foden af et ungt, men stadig temmelig højt bøgetræ. De kigger op og kan se, at fodbolden sidder fast mellem nogle grene. Hvordan får vi vores bold ned, så vi kan spille kampen færdig? Spørger Sten Stinkdyr. Alle kigger på hinanden. Ingen af dem har en chance for at nå bolden, lige meget hvor højt de hopper eller strækker sig. Så får Geo en idé. Sagde du ikke, at din marker Rita er et æren? Spørger han Karl Emil. Hun må da kunne klatre op og få fat i bolden. Selvfølgelig. Godt tænkt, Geo. Jeg henter hende, siger Karl Emil. Og med et par hurtige hop er han forsvundet i engens høje græs. Men der går kun et øjeblik, så kommer noget rødt susende forbi med Karl Emil lige efter sig. Den røde hvirvelvind drøner direkte op i træet, og før Geo eller nogen af de andre når at sige et ord, dumper fodbolden ned foran dem. Hvad venter I på? Lad os så få spillet den kamp færdig. Nu kan de få spillet kampen færdig. Geo, vil du ikke med over se at spille kampen færdig? Spørger Karl Emil. Så kan du også se mig. Og se, hvorfor de kalder mig for kanonfod. Det vil Geo gerne. Og sammen med resten af flokken, går han tilbage til engen gennem det høje græs. Efter et par minutters gang, hvor Geo ikke har kunnet se ret meget, andet end ryggen af Karl Emils røde fodboldtrøje, hører det høje græs pludselig op, og foran Geo spreder sig en stor fodboldbane med et mål i hver ende. Spillerne fra begge hold skynder sig ind på banen, og Geo tager plads ved sidelinjen sammen med resten af tilskuerne. Dommeren, en grå due med en fløjte om halsen, letter fra græsset og sætter kampens sidste 10 minutter i gang med et højt pust i fløjten. Geo følger med i kampen, og han bliver hurtigt reddet med af den gode stemning. Geo kan se på måletavlen, at ingen af holdene har scoret endnu. Der står to runde nuller og lyser ved siden af hinanden. Tiden går, og nu er der kun et minut tilbage. Men pludselig sker der noget, som får alle i publikum til at gispe. Langs sidelinjen kommer noget rødt og lynhurtigt susende med kurs mod bolden. Racer Rita drøner afsted med kurs mod tornadoernes mål. To tornadospillere styrter hen for at afskærme hendes vej. Men Rita har en plan. Med et præcist spark sender hun bolden forbi de to forsvarsspillere. Den lander direkte foran Karl Emil, der ikke tøver et sekund, men giver den det hårdeste spark, Geo nogensinde har set. Med en lyd som en pil gennem luften, suser den direkte ind i mål. Og i samme sekund fløjter dommerduen kampen af. Karl Emil Kanonfod, Racer Rita og deres rakethold har vundet kampen. Tillykke med sejren, siger Geo til Karl Emil. Jeg kan godt forstå, at du bliver kaldt kanonfod med det spark. Vil du med over og fejre det i vores klubhus?
Geo siger tak for tilbuddet, men han er ved at være træt efter en spændende dag og trænger til at komme hjem og slappe af. Hjemme i sit rare og varme hus. Geo går hjem og ligger sig under dynen, lukker sine øjne og falder langsomt i søvn. Og som altid hører han sin yndlingssang. Det har været en god dag.